Jamen, det der sker her i dag, det er, at vi fejrer FN World Interfaith Harmony Week. Og det gør vi hele dagen her i Verdenskulturcentret, hvor vi har forskellige kreative workshops. Og så sætter vi en forestilling sammen, som vi spiller i aften, hvor integrationsborgmesteren og kirkeministeren kommer. Der er en kor-workshop, og der er en rap-workshop, og en stage-fight-workshop, og en stomp-workshop. Og så er der også, så børnene kan male og sådan slappe lidt af og holde en lille pause. Og så i de forskellige workshops, det som folk laver der, bliver sat sammen med forskellige religiøse elementer i forestillingen i aften, som bliver instrueret af Helle Fuglsang, der er performancekunstner. Det overordnede formål er at vise, at selvom vi tror på forskellige ting, at så kan vi sagtens være sammen og snakke sammen og være glade sammen og lave ting sammen og have respekt for hinanden. At det, at nogen tror på en Gud og nogle andre på en anden, at det overhovedet ikke er noget problem. Så det er for at vise harmoni mellem trosretninger, hele dagen handler om.